virkeligheden tror jeg, det har været noget af grundelementet i huset i rigtig mange år, så længe før det blev besluttet som en politik. Så det er, vi har altid arbejdet værdibaseret i forhold til medarbejderne og forsøgt at gøre og tage de hensyn, der ligesom var mulige hele vejen igennem, også i forhold til de personers behov, der nu var. Jeg synes lidt, at da der kom en værdibaseret personalepolitik, så drejede fokus rigtig meget over mod fridage kontra ikke fridage, og det er faktisk det, vi oplever, der stadigvæk fylder her efter nogle år, selvom at resten egentlig kører fint. Så det med fridagene, det er faktisk det, vi har op, når vi evaluerer det og snakker om det på lokalmødet. Det er rigtig svært som leder at gøre det synligt, fordi det beror jo på en individuel vurdering, som foregår tit i samarbejde med den medarbejder. Ja. Og det kan du ikke nødvendigvis bare fortælle ud i hele personalegruppen, så er det fordi Yrsa gør sådan, og Jensine gør sådan. Ja. Så det bliver jo ikke helt, helt tydeligt. Bruger I det i forhold til fastholdelse? Ja, det gør vi i høj grad. Fordi vi prøver jo ligesom at imødekomme de ønsker og behov, der er. Vi har en hel del, der går op i tid og ned i tid og får særlige ordninger i forhold til, hvis de har børn, der i en periode ikke måske trives så godt. Så langt hen ad vejen forsøger vi at imødekomme de behov, der er. Ja. Og i forhold til kompetenceudvikling, synes jeg også, at vi har nogle rigtig fornuftige drøftelser, både i lokal med og i på kursusniveau, sådan helt generelt af, hvem er det, der har brug for hvad og på hvilket niveau. Afslag, der bliver givet, bliver jo givet på et sagligt grundlag, hvor man er inde og diskuterer, ofte i TR-regi eller i lokal med regi, om organisationen kan bære, at der er mange væk på samme tid. Ja. Fordi vi har jo nogle borgere, der også skal have træning, som er en meget væsentlig del af det, og hvis vi i perioder har mange afsted på kurser, så kan det jo godt blive et problem. Så det sker i åbenhed. Hvorfor tror du, det er så populært en arbejdsplads, så folk bliver så længe? Vi tager hånd om hinanden. Vi er noget for hinanden. Vi hjælper hinanden. Ja. Vi har også haft en holdning til, at de ældre medarbejdere får de lidt lettere job, hvis man kan sige det sådan. Okay. Det hedder ikke seniorjob, men de får måske den rute, hvor man skal tømme skraldespanden, i stedet for at skal ligge fliser. Ja. Så på den måde regulerer vi arbejdsmængderne og arbejdsopgaverne, så de ældre får de lidt nemmere opgaver. Og i vores verden herude er der forskel på folk. Ja. De folk, der yder meget og gør meget, de har lettere ved at få nogle ting end andre. Ja. Men det er selvfølgelig noget, vi skal kunne forklare medarbejderne, og det kan godt være lidt svært en gang imellem. Ja. Hvor det var nemmere før i tiden, når man havde regler, må sige, her må du få fri, og her må du ikke få fri. Ja. Vi lader jo ud med at snakke om de her temadage, vi har haft i institutionen, som går ud på, at er der nogle ting på hver sin gruppe, som vi gerne vil have snakket igennem, har vi nogle problemer, et eller andet, så har vi faktisk skrevet en hel dag ud af kalenderen, gruppen sammen med Anja, og taget ud af huset, hvor de andre har dækket ind, med lidt vikardækning også. Ja. Og så har vi kunne bruge en dag på virkelig at komme til bunds i de ting, som vi gerne vil have. Og hvad synes du, det giver? Jamen, det har jo givet vanvittigt meget. Okay. Det har det virket. Jeg er 37 timers ansat, har været 37 timer på børnene, hvor du kunne se på mig, det her, det går du ned på et tidspunkt, og har tilbudt mig at være 35 timer på børnene, og så få 2 timer til noget andet arbejde. Det kan du jo gøre, fordi lige netop, at det er værdibaseret personalepolitik. Ja. Hvis jeg nu skal spørge lidt provokerende, så kunne jeg måske sige, jamen kommer alle så ikke rendende og siger, så vil vi altså også, vi vil heller ikke være 37 timer sammen med børnene. Det kunne man måske godt forestille sig som et tænkt eksempel. Jeg oplever det faktisk ikke her overhovedet. Nej. Der er ikke nogen, der stiller spørgsmålstegn ved, at nogen får noget, og nogen får lov til noget andet. Okay. Jeg tænker, jeg gør en stor dyd ud af at være retfærdig og altid vide, hvorfor jeg træffer de beslutninger, jeg gør. Ja. Og et andet sted, også i den her kommune, har jeg oplevet, at jeg havde medarbejdere, som syntes, at det var rigtig svært, at nogen fik noget, og personen ikke kendte grunden. Ja. Og vi havde mange snakke om, men kan du ikke fortælle mig, hvorfor? Jamen, det kan jeg ikke, for det handler om en af dine kollegaer, og det handler om hende og mig. Ja. Det er den aftale, vi har lavet. Ja. Men det, jeg kan gøre, det er, at jeg kan fortælle dig, hver gang jeg gør noget særligt for dig. Ja. Så også, og det var rigtig vigtigt for den medarbejder, at det blev tydeligt, at der også var noget til den person, så blev det nemmere.
Peter, du fortalte før, at I havde arbejdet, eller du havde arbejdet med en værdibaseret personalepolitik i forbindelse med noget sygefravær. Prøv at sige noget mere om det. Jamen, det er sådan, at medarbejdere har jo mange forskellige tilgange til, til sygefravær. Og når jeg har først fået et billede af en medarbejder, har det her engagement og ikke står op med en tus i halsen og så straks melder sig syg. Hvis der så er en periode, hvor de bliver syge, så har jeg en mindre tæt opfølging, fordi jeg har en meget stærk overbevisning om, at det her er, at de er virkelig syge. Og så er der nogle andre medarbejdere, hvor jeg har en oplevelse af, at de måske bliver lidt nemt syge. Ja. Der har jeg en meget tættere opfølging, så jeg følger ikke sådan et fast schema for, hvornår jeg følger op, og hvor tæt jeg følger op, men faktisk differentierer det alt efter, hvordan de her menneskers arbejdsidentitet er det vel nærmest er. Ikke? Jo. Har du nogensinde været ude for at måtte afskede en medarbejder? Ja, det har jeg. Også på grund af sygefravær. Ja. Faktisk, jeg har afskedet to på grund af sygefravær. Okay. Hvordan spiller den værdibaserede personalepolitik ind omkring afskedelse? Det er et svært spørgsmål. Altså, jeg tænker, alle mennesker, eller alle medarbejdere, synes jeg skal behandles ordentligt, også selvom de måske ikke har optrådt helt sådan, som vi gerne vil se det, så synes jeg stadig, det gælder om at være meget ordentlig. Ja. Og savlig, ja. og gøre det ud fra nogle kriterier, hvor man kan forklare, hvad det er, man har gjort, og også sætte det i perspektiv i forhold til, hvordan resten af musik bliver behandlet. Ja. Det er nok det, ja. Jeg er.